Vi har haft 9 forskellige borde til test, hvor vi har slået dem op, hvor vi har slået dem ned igen, hvor vi har prøvet at se, hvordan de er at sidde under. Kan man have sine lange ben der? Og vi har også belastet dem med sandsækker helt op til næsten 30 kilo, for at se, hvordan de reagerer, når man, kan man sige, belaster dem med en vis tyngde. Nogle af de her borde har teleskopben. Det er sådan nogle borde, hvor man kan slå dem op og ned. Og det har jo den klare fordel, at hvis man sætter dem på et græsområde som det her for eksempel, så kan man bedre nivellere dem, sådan så man kan få, kan man sige, bordet til at stå stabilt og i den højde, man gerne vil have. Noget af det, man også kan tænke over, det er, hvor mange skal man sidde omkring bordet. Det er klart, er man sig selv, eller er man kun 2 personer, jamen, så er der måske ingen grund til at have et kæmpestort bord. Det afhænger selvfølgelig også af, hvor meget plads man har i sin vogn. Altså, hvor meget plads er der gennem serviceluen. Og hvor meget vægt, altså hvor meget frivægt har man i sin vogn, det er også altid et parameter for campister, og der er rigtig mange, som jo bøvler med i forhold til at have lastevne nok i deres vogn. Så der er det jo ikke helt ligegyldigt, om det bord, man vælger, vejer 22 kilo, eller det vejer 3 kilo eksempelvis. Så, og samtidig er det også vigtigt, hvor meget kan bordene folde sammen. Nogle af dem kan folde sammen, så de ikke fylder ret meget, og andre af dem er lidt større og er lidt mere uhåndterbare, og det kommer også lidt an på igen. Er man rejsende campist, som flytter sig mange gange, eller er man fastliggeren, som bliver liggende det samme sted i lang tid? Det spiller selvfølgelig også ind på det valg, man skal træffe i forhold til borde. Det her lille borde her, det er fra Travel Life. Det er lavet med det, der hedder sådan en honeycomb-konstruktion. Det er sådan en bikage-konstruktion, og det har den fordel, at det både får noget styrke og noget lethed. Og det her bord, det er med afstand det letteste i testen. Det vejer kun 3,4 kilo. Og det vil jo, for rigtig mange er det jo fedt der med, at det dels ikke er særlig tungt at slæve ind og ud, og dels fylder det heller ikke særlig meget i forhold til, at man lige kan møde det sammen ind i bilen eller i en serviceluge, eller hvor man nu vil have det henad. Omvendt er det selvfølgelig også et bord, som har sine begrænsninger i forhold til, hvor mange man er. Det er jo klart, det er jo ikke et bord til den store familie på 6 personer, det her, men det er et super fint lille bord til, hvad hedder det, hvis man ikke er så mange, og hvis ikke man har lyst til at slæve noget, der er alt for tungt. Bordet har teleskopben, det vil sige, at man kan justere i højden, og så man kan få, hvis det står på lidt ujævnt terræn, så kan man nivellere sådan, så det kommer til at stå stabilt. Og samtidig kan du også, kan man sige, hæve det op i den højde, du ønsker, så du får en tilpas højde i forhold til den kropsbygning, du i øvrigt har. Men et fint lille bord her, som jo ikke fylder alverden, og som især ikke vejer alverden, og det er jo vigtigt både i forhold til lastevnen og i forhold til, at man skal slæbe det. Det her bord, det er fra Reimo, og det hedder den model, der hedder Matera. Det vejer 8,5 kilo, så det er også et bord i den relativt lette afdeling. Det har ben, som man skruer på, og så står de faktisk meget stabilt, når man har skruet dem på. Det har så, kan man sige, den udfordring, hver gang man så skal pakke det sammen, så skal man lige skrue benene af igen. Det er ikke noget, det tager ganske få sekunder, så det er ikke noget stort problem overhovedet. Et bord, hvor man godt kan sidde på den lille familie, hvis man ikke er børn alt for store, en 3-4 stykker omkring. Og et bord, som også har en meget god lille detalje i forhold til, når man pakker det sammen, så er der et håndtag, man ligesom kan slæbe det i. Så det er, udover det ikke er voldsomt tungt med de her 8,5 kilo, så er det altså også et bord, der kan klappe sammen, og som er nemt at transportere, fordi der er et håndtag. Så det er i bambusmaterialer, det her. Så synes jeg også, sådan rent visuelt, synes jeg, det faktisk er et pænt og ordentligt bord, og i en fornuftig størrelse. Så et glimrende bord, og med ben, som skrues på og står faktisk ganske solidt. Det her bord, det er fra Westfield, og det er det er faktisk et ret fedt bord. Det kan tåle op til 180 grader, i forhold til, hvis man taber en glød eller noget andet på, uden at det smelter. Det er UV-bestandigt, og det er i det hele taget, synes jeg, et ret lækkert bord. God kvalitet. Fødderne på bordet har en tendens til at falde af, når vi har båret bordet frem og tilbage. Men udover det er det et super fedt bord. Man kan også plukke de her fødder. Det vil sige, hvis man står her, som man gør, hvor det blæser i dag. Nu vejer det her bord godt 11 kilo, så det er ikke så vindfølsomt, så det gør noget. Men så kan man altså lige smutte en pløk ned igennem her, så man kan få det til lige at stå lidt mere stabilt, hvis der er lidt sus i skørterne på campingpladsen. Det her Isabella-bord, det er lidt anderledes end alle de andre, i den forstand, at det vejer over 22 kilo. Det vil sige, det er jo et ret tungt bord at slæbe rundt på. Til gengæld er det også uhyre solidt. Det har stålben, galvaniseret ben her, som er bygget på Isabellas, eller som er fra Isabellas egen fabrik. Pladen her, bordpladen, er fra Østrig, og den kan tåle op til 180 grader. Så det er altså noget, der kan man sige, meget, meget solidt. Og det kan tåle en belastning op til 170 kilo. Det vil sige, at du kan altså sidde nærmest 2 voksne personer ovenpå det. Det vil man jo ikke gøre i praksis. Men det er bare for at sige, at det her ben, i og med det har
Det har faste ben, så er det altså bare, det er bare et virkelig solidt bord. Men det er også et bord til, typisk til fastliggeren, som bliver det samme sted hele tiden. Det er et bord på 22 kilo med den størrelse her, det flytter man ikke sådan lige rundt på. Så det er til dem, der gerne vil have god plads, eller dem, der også har gæster en gang imellem i forteltet, og som bare vil have noget, der er kvalitet. Det her krispobord, det kan tåle varme op til 100 grader, det vil sige, det har altså en ret god robusthed. Bordet har teleskopbordben, og det vil sige, det er nemt at justere i forhold til, hvis der er lidt ujævnheder. Det har også samtidig nogle fødder, som er meget fleksible, som gør, at man kan få det til at stå stabilt, selvom underlaget skulle være en lille smule ujævnt. Så er det er også vandresistent her på overfladen, og jeg synes, det er i det hele taget et meget, meget lækkert bord, det her. Det har samtidig en meget, meget, meget fin sådan, åbne- og lukkemekanisme, hvor det bare kører i nogle aluminiumskinner ned under bordpladen. Så alt i alt er det faktisk et ret fedt bord, det her. Det er så også et af de dyre i testen, men Crespo er et relativt dyrt mærke, men det er altså også kvalitet. Og igen her er der op til 6 års garanti på sådan et bord her, så det vidner også om, at man stoler på det produkt, man har sendt på gaden. Så det er bestemt et lækker bord, det her.